Leo, det trender jo helt vildt lige nu, så jeg tænkte, jeg vil da lave nogle Leo-negle. Så jeg har taget Creamy Beige og lakeret 3 negle og Golden Sand Shimmer og lakeret på 2 negle, hvor den sådan er helt tæt-agtig, og så ellers, hvor jeg bare har lidt ude i kanten. Og så sidder jeg egentlig bare med lidt gel art og en prikpen og laver de her små, hvad kan man sige, lidt ukurante prikker. Altså, jo mere forskellige det er, jo bedre er det. Og det er jo så, jeg er højrehåndet, og det her, det er med venstre. Så det gælder egentlig bare om at lave nogen, der sådan ikke er for ens, og som vender alle veje. Og jeg skifter lidt imellem, du ved, at gøre dem tykke og tynde. Så blev jeg færdig med mine Leo-negle. Og man kan sige, at det man skal gøre sig klart fra start, det er egentlig bare, du ved, hvor man have det, men også størrelsen. Hvis man laver større cirkler, så får man lidt grovere Leo. Hvis man laver mindre, så får man mindre Leo, som man også kan se her i forhold til hinanden. Og der kan man jo med fordel, når man har lavet den ene hånd, bare lige holde dem op til, så de bliver nogenlunde ens. Jeps. Men jeg har brugt Golden Sand. Det er en af mine yndlingsglimmer, fordi den er sandy i farven, sådan en gylden sandfarve. Og Creamy Beige. Yep, den siger ligesom det hele. Cremet beige farve. Og så har jeg brugt Negative Space. Den er nemlig super højt pigmenteret, så man virkelig ikke behøver ret meget produkt. Så har jeg påført det med min base coat og afsluttet med min Crystal Top Coat